Tusind røde roser, fyldt med mors trylleri. Når jeg giver dig 1000 roser, så er det simpelthen fordi hver en blomst, hver et blad er til dig. Hver en blomst, hver et blad er til dig. Tillykke med, Jan. Det er imponerende, at du kan så meget af teksten, Mikkelsen, synes jeg. Jeg synes fandme også, det er bare det, han kan huske den der. Det er faktisk meget chokerende. Ja, helt taget. Jeg ved ikke om sangstemmen, det var sådan hele, men det er virkelig alt det andet, det var rigtig flot. Men man kan sagtens høre, at det er en inkarnerer-fan. Det er der ingen tvivl om. Det var flot, det var flot. Jeg tror, han